Hvad så alle sammen? Jeg har en ting, jeg skal vise jer. Nu her. Prøv at se. Hvis I synes det her det er pænt, så skriv 1 ned i kommentarerne. Hvis I synes det er så grimt, at man skal til at tude over det, så skriv 2. Forhold med mig 2. Forhold med Christian 1. Stemmer du på 2? Det er mig. Det vil sige, at du lige har sagt dit egen, der er lortegrim. Nej. 1 pænt, 2 grimt. Det var sådan, jeg sagde det. For helvede. Jeg er stadigvæk ikke blevet helt færdig med det her. Helt. Jeg tror jeg sagde det. Helt. Færdig. I hvert fald, så er jeg ikke blevet færdig med det endnu. På grund af det irriterende fucking træ her. Der er over fucking alt. Og fucking irriterer en. Så den her gang, der bruger jeg shift. For jeg kan finde noget. Fuck, min nakke, den klør lige nu. Det bliver fandme lidt til klø. Ja, min nakke, den klør. Fuck, den klør lige nu. Det var sgu da helt vildt. Irriterende tidspunkt, der begynder at klø på. Sådan. Og I skal vide, at vi ikke helt kan svare på spørgsmål, på grund af, det er, at vi hopper så hurtigt fra episode til episode. Lige efter vi har optaget en, så lægger vi så tjekker ud, og så begynder vi at optage en mere. Hvorhen? Jeg kan sgu da ikke finde det. _CPACCEPT. Der skal vi have fat i noget andet, Christian. 2 sekunder. Christian, 2 sekunder. Jeg skal lige have fat i noget andet, så. Vi skal lige have fat i svamp. Du dør, hvis det er, du prøver at komme derned uden svamp. Igen. Vent lige 2 sekunder, Christian. Jeg skal lige have fat i svampen. Så bliver det her mere til sådan noget redning nede nu. På grund af Christian. Hvorfor kan jeg... ja, den har jeg vist lagt derop. Du får ikke fingrene i det ved at dykke, der dør du bare igen, Christian. Du begynder at miste liv nu, tror jeg. Der var du ikke lige så stille. Okay, jeg kommer og hjælper. Hvorhenne? Jeg har fundet det. Jeg ved af det. En bog. Jeg har fundet en bog. Der er en masse pinde. Er det det her, som jeg også viste i en anden episode? Ja, det der, det er fucking bug. Den leder jeg er i gang med at lede, Christian. Jeg bliver nødt til at sætte en svamp nu. Hvad fuck er det, du mener, du døde? Jeg svømmer rundt hernede som en lille bitte ubåd, og fandme ikke kan finde ud af, hvor det er, du mener. Luft. Så lidt, de falder sjovt nok ikke specielt meget sammen. Den her, den faldt så fandme hurtigt sammen. Prøv at se, hvor hurtigt den falder sammen. Kom nu. Nej, der var ikke noget tilbage af det der. Hvor er det hele der? Er du sikker på, at du ikke fik fat i det hele, og resten det blev... Den ligger oppe på broen, tror jeg. Oppe ovenpå. For jeg kan ikke finde en skid selv med light. Kan jeg ikke finde det. Men jeg kan heller ikke finde det, ja. Christian, jeg dykker fandme over vandet, men jeg kan ikke se det. Hvordan kan du falde ned og dø af det? Det forstår jeg ikke helt. Ja, det kender jeg godt. Hvis man hopper for høj afstand, så... Øverste. Gjorde det. Det var fandme dumt. Nej. Det er ret risikabelt også. Især når jeg er level 19. Nå, skal jeg enchante et eller andet for dig? For jeg har også lige sælget et par sko, der skal enchantes.
Jeg har også lidt diamonds, der skal faktisk enchantes. Jeg skal lige til spawn, så den har jeg ikke engang skrevet. Fordi det er så fucking sjældent, jeg er spawn. Jeg kan kun spawn, hvis der er drop party, og hvis det er Christian, han har gjort et eller andet dumt, jeg skal enchante noget for ham. Fordi der var nogen, der kom forbi forleden dag, hvor jeg ikke lige optaget. Eller inden jeg begyndte at optage ordentligt, fordi jeg ikke havde fået det omdirigeret. Det kan være lidt lag lige nu. Så var det, at der skete, at de tog vores enchanterbog. En rigtig kær enchanterbog. Jeg tror, jeg lige skal tage min først. Men jeg tror faktisk, jeg næsten ville runde episoden af her i spawnen. Den er ikke så det er ikke så adventure-lagt lige nu. Men det bliver det senere. Farvel.